This is the tail off! Goddag alle sammen, velkommen. Hvis I undrer over, hvilken mikrofon det er, jeg har, og hvordan I kan se, hvilken mikrofon det er, så kan I se den unboxing, der bliver lagt op af den. Hvis ikke den er lagt op, så kommer den snart. Derudover, så kan jeg glæde jer med, at der kommer to videoer hver dag. This is the tail, det er et nyt spil. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg kan lige kigge herovre på min notatsliste. Det hedder Deep. IO. Nu ved jeg godt, jeg er ikke sikkert, det er det samme som alle dem, der har lavet IO. Dit IO-spil er blevet sindssygt populært, men vi er bare the fede lort. Det er jo en god start, kan man sige. Så, okay, det, ja, det var måske ikke den mest optimale start. Man kunne ønske sig at starte ved siden af en sprayer. Sådan er der nogle kvinder, der er, og det skal de også have lov til. Det er der ingen tvivl om. Måske bare ikke lige den omstændt, som ham der, han gør. Det ved jeg ikke. Jeg tror, man får rigtig mange point, hvis man nakker sådan en der. Hvis jeg kan nå at gøre det, inden at den kæmpe store svin derovre, han får øje på mig. Eller ham der, han får øje på mig. Fuck dig, fuck dig, fuck dig, fuck dig, fuck dig. Du er lort, du er elendig, du er elendig, du er lort, du er lort, du er lort. Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre, Knud? Hvad vil du gøre? You can't hit me shit. You can... Okay. Åh, oh, det er irriterende. Om så hedder vi det. Det har altså ikke noget at gøre med fede lort eller noget. Det var bare fordi, at det var, jeg tænkte, Brian plejer altid at bringe held, når man er ham. Det giver simpelthen så meget cool, og det vil vi godt lide. Jeg kan se, at jeg kan allerede gå op i noget. Det har altså ikke været at gøre endnu. Jeg ved ikke, om vi skal gå ind i bullet speed. Jeg ved ikke, om det hjælper særlig meget. Vi kan gå 2 levels op i det. Jeg synes ikke, det skyder særlig meget hurtigere. Slet ikke i forhold til de andre. Åh, for helvede! Det er meget svært, det her. Hvis nu bare holder os, er der ikke et fredeligt område? Jeg er helt nede i hjørnet, jo. Jeg forstår ikke, folk er så aggressive. Altså, slap af, mand. Slap af. Slap nu af. Noctum, fuck nu af. Du er simpelthen så stor svin, mand. Jeg redder ham. Så hårdt, mand. Fuck ham. Du gik ud af mappet. Hvordan kan du gå ud? Kan man gå ud af mappet? What? Jeg er ude af mappet nu. Det vil sige, herude der kan man få fred. Okay, man kan så ikke levele herude, kan jeg se, men man kan, ja, man kan være derude, hvis man har lyst til det. Okay, jeg skyder en lille smule hurtigere nu. Jeg er ny i det her. Giv mig en fucking chance. Det er ligesom de andre spil. Hvis ikke man er bekendt med det, så er det hashtag død. Åh, en stor bold der. Jeg tror bare, jeg stikker lidt af her engang. Jeg holder mig lidt væk. Holder mig lidt på afstand for de der psykopater der. Psykopater. Jesus Christ, jeg skal have noget øl. Nej, jeg skal ikke have noget øl alligevel. Bailer op på ølen. Det er fandme ligesom Subnautica det her, mand. Nogle gange så bliver man sådan lige afbrudt i hvad man vil. Åh, et skud! Jeg er allerede ved at dø. Hvordan kan et skud skade så meget? How is this fucking possible? Psykopater, mand. I er alle sammen fucking psykopater. Jeg vil gerne væk. Jeg vil gerne så langt væk fra alle andre som muligt. Det er ikke Ryan at gøre. Det er ham, det han er jo. Sprayer, mand. Spray and pray, din psykopat, mand. Fuck dig. Fuck dig, mand. Fuck dig, så kom her. Så kom her. Nej, jeg du skal ikke. Don't mind me. Jeg er bare så. Så det er, jeg tror lige, jeg så stille bare tøffer herop, bare holder mig sådan meget. Døde jeg, eller hvad? Jeg er ikke helt med. Det er ligesom om, jeg blev sådan skudt på, og så fik jeg fuld liv, eller andet. Ej, hvor er det ubehageligt med alle de skud. Åh, hvad skal jeg gøre her? Twin, sniper, machine gun. Det er et level, mand. Hvad vil så gøre? Ej, hvor han sprøjter ud af ham der. Han sprøjter bare med kugler, altså. Det spil her går ud på, at man ligesom skal dræbe de her, og så få XP. Man kan også dræbe andre og få XP, og så kan man ligesom udvide sin klump. Men i forhold til andre IO-spil er, når man dør, så starter man ikke forfra. Man mister bare et level, der, så vi er orienteret. Så man kan... Åh, fuck, han er gift i ham der, mand. Shit, mand. Fuck, hvorfor ikke noget drukket noget øl, mand? Så hurtigt går det jo. Hvad sker der? Åh, hvad med det? Dumme lort. Fuck dig. Smag den i analen, så kan du fandme lære det. Jeg killede unnamed, jeg tager en øl. Jeg kan godt lide det her spil, det har en lækker dynamik. Altså, det kører super lækkert. Det gør det sgu. Det skal jeg være den første til at sige nogensinde da. Prøv at se, hvordan det kører nu. Så længe vi ikke møder nogle af de der stjerner der, psykopater og sådan noget, så er det meget rart. Bare kan ligge her og hygge os med lige sådan at skære nogle af alle de her pointe smadret her. Kører nu, nu går det godt. Nu er vi under killing spree her, det kører. Jeg kan ikke se, hvor jeg er henne. Jeg tror ikke, jeg er i nærheden af overhovedet at være oppe i toppen. Ja, det har jeg ikke lyst til at være en del af det der. Det har jeg overhovedet ikke lyst til at være en del af. Det kan I lige så godt. Det har jeg sagt til jer allerede nu. I lige så godt bare skride helvede til mere. Satan. Åh, der er godt med guf her, du. For helvede, det skal da bare knæve løs. Der er sug din sindssyge skæøs. Sug. Det her er et rigtig dumt sted at være. Ej, den fede lort. Hold kæft, den fede lort. Fuck dig. Hvor kæft var det nederen, de følger efter en, det der? Det er ikke meningen, at pointene skal følge efter, jo. Hvad er det for noget pis? Det er fordi det er sådan et rigtig lækkert sted, hvor der er rigtig mange point, og så er der rigtig mange af de der små svin, der følger efter en, eller hvad? Ja, som sådan en gider ikke skride af filmen. Jeg får sådan dør igen. Skal jeg gå i mig? Nej, lad være.
Fuck dig, du følger efter dit svin. Ej, hvor er du et svin. Ej, hvor er du et fed møgsvin. Fuck dig, mand. Fuck dig. Fuck dig langt væk, mand. Jeg blev for fuldt af psykopater. Hvad skal jeg gøre? Altså, skal jeg bare ligge mig ned og tage den bag, ligesom Benny ville gøre? Fuck nu af. Fuck nu af. Nu er vi i hvert fald gået helt op i health regen, ikke også? Så nu får vi fuldt liv super hurtigt. Her der kan vi bare penetrere. Så skål, siger jeg. Nu skal jeg gøre det surt for dig. Jeg kan huske, du har slået mig ihjel. Russiske svin. Nu tager jeg alt det her, så kan det være, at jeg stiger så mange levels, så jeg bliver deadly. Så jeg er gået og blive deadly nede i hjørnet her, så jeg er sat. Sat. Så er det sat. Jeg er lille level 24, der er det. Okay, hvor er det tavlet. Det er meget rart, så dækker vi os både ind bagved og forfra, så halvdelen af de kugler, vi skyder, de er ikke rigtig sigtet på noget, de er der bare sådan. Hvad vil du? Hvad er det, du vil? Ja, det er mine pointe her, ikke? Det er mig, der er den største her, ikke? Sådan er det bare. Sådan var jeg også. Prøv at tænke med dit level, ikke? Der gjorde de sådan her. Ikke, det er jo ikke rart, vel? Det kan du godt se, det er jo ikke rart. Bliv udsat for sådan noget. Så flygter man nemlig. Giv mig nogle point, så jeg også kan blive syg. Jeg vil også være syg i hovedet, ligesom de andre. Ikke real life, men ind i gamet. Vi er på 9000 i score. Vi ligger på top 10 af Sigtemands scoreboard. Yes! Yes! Yeah, yes! Hedder det. Okay, vi er level 37 and climbing. There is no limits for Gex. Vi er dog ikke i nærheden af 89.000 point. Vi har kun 13, og jeg ved ikke helt, hvor at... okay, jeg kan se, lederen er dernede. Det er ikke rart. Ham gider vi ikke være nede af. Så kan I fandme tage bullet spread, altså. Gå i stealth mode. Jeg kan se, lederen er der. Er han efter mig, eller hvad? Det virker, som om han er efter mig. Så må han bare følge... Hvorfor er det? Hvorfor? Okay, jeg er så også på anden pladsen. Hvorfor skulle han følge efter? Hvordan kan han se mig? Kan han... Står der second place eller sådan noget? Oh, jeg ligger på anden pladsen. Fuck, hvor crazy. Det virker, som om han er efter mig. Jeg har overhalet ham, der lå anden øverst igen. Det er ikke så godt. Det kan være, han er død til lederen. Og nu er lederen efter mig, fordi han synes, det er sjovt eller et eller andet. Jeg er ikke helt med. Ja, han burde ikke kunne se mig. Jeg forstår ikke, at det er, som om han er der hele tiden. Eller bare fordi, der er virkelig langt over til ham. Nu forsvandt han. Jeg er den største. Ja. Skat, jeg ligger på første pladsen. Og jeg kan opgradere til Triple Twin eller Octotank. Da. Så bliver han farlig da. Hva? Hvad ved du, de lille luder? Hvad ved du, mand? Hvad ved du? Jeg smadrer dig med mine store kugler, mand. Kom her, mand. Smag kuglen. Jeg ligger øverst. Jeg stopper ikke optagelsen, før jeg dør. Wow, hvad er det gule pis for noget? Hvad er det for noget? Wow, det skærer meget. Jynta-klunk. Ej, hvad fuck er det der for noget pis? Arena closer. Hvad fuck er det for noget? Hvad er det for noget pis? Det står snyd, jo. Fuck det pis.